jeg sidder og ser. Vi er på Kvægtorvet i Odense, hvor TV2's hovedkontor ligger. Og der er TV2 lavet et valgfolkemøde, som de håber kan blive lige så stort som det folkemøde, vi alle sammen kender fra Bornholm. Ja. Hej, jeg hedder Sille. Hej. Jeg studerer statskundskab. Jeg vil bare sige, at jeg synes, det er så fedt tiltag, du har fået ført okay. igennem. Fedt. Bare, altså, for mig har det været redning, fordi jeg nu kan studere og ikke være... Altså ikke skulle bekymre mig om, hvad jeg skal, og har en lillebror, som ikke skal være bekymret for, at han kommer ind på sin uddannelse, fordi han ikke skal være bekymret for at starte så hurtigt som muligt. Ja. Så det var, altså, jeg vil bare sige tusind tak. Nå, tusind tak. Fedt, du siger det. Og så ideen er, at der er alle mulige debatter her, som vi også kender der fra de andre folkemøder, der er. Og jeg skal så i en debat omkring unge og stress. Hej. Jeg vil gerne sige mange tak for god arbejde. Tak skal du have. Tak. Ja. Goddag. Hej. Jamen det skal jeg nok. Ja. Det er sjovt, vi skal ind og lave fjernsyn om perfekthedskultur. Ja, ja. Nu står du lige og sørger for, at der ser helt skarp og perfekt ud. Yes. Jamen, det er jo sådan en ungdomskultur. Det er kun et dansk fænomen. Den findes over det hele. Det er jo fordi, vi spejler os i hinanden i meget højere grad. Det kan vi gøre flere steder, fordi vi simpelthen har adgangen til en perfekt version af alle vores venner og vores familie gennem for eksempel Instagram, og har vendt sig til, at vi skal spejles og spejle os i hinanden. Ikke? Yes. Hej, hej. Bare tanken om, at du skal være der i 5 år, så er det altså virkelig fedt, at man kan komme ud og lave noget andet med sig. Ja, præcis. Ja. Og så kan man bidrage med endnu mere energi til det. Fedt at høre. Så er jeg i Odense. Har vi det godt? Ja, vi har det godt. Følg til et billede af Tommy. Jeg skal bruge for et billede, jeg har brug for, at vi får taget et billede her. Vi kan knuppe sig lidt op af noget succes. Det har jeg fandme brug for. Jeg har det gået meget godt herovre. Vi har været 3 timer her i Odense, og både på scenen og af scenen har jeg diskuteret unge og stress og perfekthedskultur. Og det er jo noget, jeg faktisk har brugt en del tid på i mit første år i politik, og nu også fokuserer på i min valgkamp her, blandt andet ved at have nogle plakater, hvor der står, vi skal ture fejle, og ingen er perfekt. For der fylder for meget. Perfekthedskulturen, den ligger som en dyne over det at lære, det at skabe noget nyt, fordi hvis man ikke tør at fejle, så får man heller ikke lært noget, får man heller ikke skabt noget. Og det var faktisk ret fedt at møde nogen derinde, der godt kan se, at det batter noget, når vi siger det, og når vi gør noget ved det i forhold til reglerne.